Hej, det er Alex. Velkommen til Sky Factory 4. Det er længe siden, jeg har spillet en Sky Factory, så jeg tænker, at vi prøver her. Lad os prøve at sige slice.dk, LP. Det er ikke sådan, man skriver LP. Og så her, jeg har lige testet. Det er vigtigt, at du ikke spawner i de her Sky Factory. At du ikke spawner i et ocean, for eksempel. Fordi så vil der ikke spawne nogle passive dyr, køer, får og sådan noget. Så tager bare lige seed nummer 2, for at være sikker på, at jeg ikke spawner et uheldigt sted. Der er sket nogle ændringer i Sky Factory. Det plejer at have sådan en questbog, du skal følge. Men i den her, der er de ændret det til, at du skal bruge achievementbogen i stedet for. Du får en achievementbog her i starten, den her. Men du kan også bare trykke L på tastaturet, og så får du de her achievements frem. Det er ikke noget, du skal gøre. Det er bare, hvis ikke du ved, hvad du skal gøre, så kan det hjælpe dig lidt. Så Sky Factory, som I måske ved det, det er, at du starter på en lille ø her. Du har en dirt block, og så gælder det om at få tingene ved at udvide hele tiden. Og i den her, der bruger de høns. Den her, der bruger de træer til at give dig de forskellige ting. Der er også nogen, der bruger planter, hvor du så skal skaffe det på den måde. Og nogle af de gamle, der skulle du sige ting. Jeg ved ikke, om I kan huske det, hvor man skulle sige sand og dust og sådan noget for at få ressourcer. Og jeg tror, du får ressourcerne fra den her igennem alle de her forskellige træer, der er. Fordi der er virkelig mange forskellige saplings. Så vi har fået et par saplings her, det er rigtig godt. Så kan vi godt tage resten af træet væk. Og der er overexcavation med. Så, men jeg vil ikke lige gøre det her på træet. Hov, der faldt en sapling ned. Det gør nok så meget. Men det er rigtig godt med at have overexcavation, når vi skal til at fælde en masse træer. Så vi skal starte med at lave en lille ø her. Så vi ikke falder ned og mister alle vores ting og dør og sådan noget. Hov, det var ikke meningen, der skulle være en blok der. Så hvis I ikke kender Sky Factory, så gælder det simpelthen om at overleve her, ude med de ingenting. Der er ingenting i nærheden her. Jeg tror, vi kan komme til andre nether og sådan noget, men nu må vi lige se. Sådan, så skal vi tage den der væk. Fordi det var en fejl, og så skal vi plante et træ, og så skal vi trykke. Vi trykker på shift, som I måske kan høre, og så får vi et nyt træ. Sådan. Så lad os prøve at se, om vi har fået en achievement nu. L. Så den første her, det er getting started. Det har vi gjort. Obtain a dirt acorn from a dirt tree. Det har vi også gjort. Vi kan også spise dem, står der. Eller vi kan koge dem i en furnace. Acquire dirt sapling to grow more dirt trees. Det har vi gjort. Og så skal vi lave drying racks. Fordi det skal vi bruge til at lave nogle af de næste ting. Okay. Så kan vi lave mere jord. Så hvis vi lige laver en crafting bench. Og fordi der tænker os med, så kan vi lave dem til sådan en crafting station. Jeg tror lige, jeg vil udvide den her platform lidt, inden jeg sætter et crafting table ned. Jeg ved faktisk ikke, om der er builders wand med. Lad os prøve at se. Wand. Det ser ikke sådan ud. Hvad er det her? Resonating wand. Det ved jeg ikke, hvad er. Lazy. Wand of the lazy builder. Hold da op. Okay, det ved jeg ikke, hvad er. Chair wand. Cheaty water wand. Okay. Det ser ikke ud som om, det kan være den der lazy builder der, det er sådan en builders wand, det kan godt være. Nu kan vi sætte den her, og så her bagved tror jeg, vi laver en væg, fordi vi skal jo bruge de der drying racks, så de skal hænge på en væg. Så det gør vi lige her. Så lad os lige lave en lille platform. Sådan. Og så kan vi få nogle flere af den der til at vokse. Så tror jeg nok, vi kan vist nok lave dirt her. Har vi, hvad der skal bruges? Det har vi samme. Der skal vi bruge det her resin, vi får. Og de der acorns. Og så kan vi lave mere dirt her. Og så kan vi udvide vores lille træfarm. Det er rigtig godt. Så vi kan have mere end et træ ad gangen. Sådan. Og sådan. Og så kan vi lige sætte nogle flere af de her. Var det så L? Det var det, vi skulle lave. Hvad skal vi så med? Hardwood. Petrified sapling. Okay. Så skal vi have en petrified sapling. Sapling petrified. Der skal vi bruge petrified acorn. Og dem får vi af at tørre almindelige acorn. Det var derfor, jeg ville lave den her væg herover. Så det kan jeg lige vise jer, hvordan vi gør. Og så vil jeg lave et klip, hvor jeg lige jeg gør nogle af de her ting off-cam. Fordi ellers så tror jeg simpelthen, det bliver for kedeligt, hvis I ser mig fælde hver eneste træ og lave de her ting om og om igen. Lad os lige tage det der ned også. Sådan. Joink. Og så sådan der. Vi skal lige først udvide den der. Så vi kan sætte de her op.
Jeg var lige ved at gå ud over kanten. Vi har en fakkel her, så lad os stille den her et eller andet sted. Og så skal vi lave de her... hvad hedder de? Hov, det er ikke det, jeg vil. De her... Hvorfor... Gør nu, som jeg vil. De her drying racks, nemlig. Sådan. Og så kan vi hænge dem her op. Og så skal vi hænge vores acorns op. Skal jeg lade være med at shift. Sådan. Og så når der er gået lidt tid, så bliver det lavet om til den næste der. Dem her. Det tager et minut, så får vi dem her. Så jeg vil lige fælde nogle træer og sådan noget, så kommer jeg tilbage lige om lidt. Så er de her fire færdige. Og jeg har lavet 4 før det, så nu har vi 8. Så nu kan vi lave den her petrified sapling. Vi har en af vores dirt saplings i midten, og så får vi så en ny sapling. Og den dropper nogle andre ting. Jeg har også udvidet her en lille smule, så jeg ser, om vi kan få den til at vokse. Du, kom nu. En stakkel shift-knap. Og voks. Kom så, voks. Ikke dig. Okay, det kan være, vi lige skal dem her væk. Og så tage det her væk. Sådan. Jeg skal også gøre platformen lidt større. Sådan. Så for de her blade, der får vi nogle flere af de her saplings. Og hvad får vi for det her? Vi får træ, der får vi nemlig noget andet. Lad os se. Ja, der får vi det her petrified resin. Så hvad for den her, vi skal lave nu? Nu skal vi lave et crushing top. Og så skal vi have clay sapling. Og bone sapling. Og gravel sapling. Og eating dirt. Og obtain cooked dirt acorn. Det kan vi ikke gøre endnu, fordi vi har ikke noget, sten endnu. Så vi kan ikke lave en ovn. Men vi skulle lave den der, det der basin, det var det der, ikke? Nej, det var drying basin. Hvad var det hed, det vi skulle finde? Crushing top, det var det. Crushing top, den der. Okay, så skal vi lige have nogle flere af de her. Sådan. Og så kan vi lave en af dem. Og sætte herover. Boop. Og det, du bruger den til, det er, hvis jeg har forstået det rigtigt. Jeg har spillet den en lille smule. Så lige lave noget dirt. Sådan. Så kan vi nemlig bruge det her dirt til at lægge her i. Og så kan vi hoppe på det. Aha. Så får vi bone meal. Men så får vi også ned i det her basin her. Der kan I se, der er mud. Det står deroppe i toppen. Og det skal vi bruge lidt senere. Men det her bone, det skal vi bruge for at lave bone saplings. Så vi fortsætter lidt her med de næste typer sapling. Vi får brug for dem alle sammen igen og igen. Men nu har vi den her petrified sapling og det der top derovre. Så vil jeg fortsætte lidt. Så jeg vil have nok dirt her, til vi kan putte dem her i. Og så forhåbentlig ikke miste for mange af de der. Jeg ved ikke, hvor de er røget hen. Nogle af dem, de forsvinder bare. Så er det. Der var en. Nå, den er herovre. Okay, nu har vi 8 af de her. Så kan vi lave en... er det ikke 8? Jo, en bone sapling. Den her. Boop. Og der tager vi en petrified sapling. Og så får vi en bone sapling. Og jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvordan det giver. Sådan. Og så kan vi faktisk også begynde at lave noget cobblestone. Fordi der skal vi bare bruge petrified ting. Og der kan vi lave 10. Og så jeg ved godt, man kan lave en half slab oven, men jeg laver en fuld en, det kan jeg godt lide. Okay, og så kan vi sætte den der i stedet for den her. Måske, hvis den nogensinde brækker. Okay, sådan. Og så kan vi koge noget mad. Det vil være godt at få noget mad efterhånden. Vi skal have nogle... Vi har ikke nogen acorns, fordi jeg går og spiser mine acorns. De giver ikke ret meget til, hvis jeg spiser en af dem her, så får jeg en halv dernede. Det er ikke nok. Lad os se, om vi kan få nogle af dem her. Sådan. Og smid dem derinde i. Og så sammen med det. Og så kan vi koge de her dirt acorns. I kan se, den giver en halv saturation og en halv food haunch, eller madknogle, eller hvad man nu skal kalde dem. Og så når det er kogt, så giver de en hel i stedet for. Så det er lidt bedre. Sådan. Så nu har vi fået en bone sapling, og vi har fået lavet noget cobblestone. Det var deroppe. Faktisk, hvad er det her? Sticky keys. Nå, den har vi gjort. Så skal vi have en clay sapling og en gravel. Hvordan laver vi clay sapling? Clay, det gør vi således. Så skal vi have clay acorns, og det skal vi have med dirt resin
og petrified resin. Kan vi gøre det allerede? Har vi det her? Ja, se nu der. Så kan vi lave en af dem. Og så var det... Hvad var det, den sidste, den var? L. Det var... Gravel sapling. Okay. Gravel sapling der. Der skal vi have... Hvad? En petrified sapling med gravel acorn. Hvordan får vi dem? Det gør vi ved at putte petrified acorn i sap. Og det tager 100. Okay, og det er det her, det sap, der er her i. Nu har vi 1000. Det vil sige, at vi kan faktisk begynde at lave... hvad hedder det? At lave dem nu. Man skal have 1000 af gangen for at få dem op. Men vi skal lige lave en bucket. Og der kan man lave noget, der hedder en... Nej, ikke en bucket. Hvad hedder de der? Jeg kan ikke huske, den siger det her. En cauldron og en bucket. En cauldron og en bucket. Skal vi lave en clay bucket. Vi kan starte med en cauldron. Der er en oak cauldron her. Der skal vi bruge crafting tablet. Kan jeg kun lave en? Ja, okay. Fordi jeg har ikke nok. Jeg tager den der ud. Lave nogle flere af dem der om. Og så lave nogle flere. Vi får brug for nogle stykker af dem her. Nu laver vi lige 4. Og så kan vi lave en af dem. Så nu stiller en herover. Så skal vi nemlig have den dækket til. Sådan, fordi når det regner, så samler de vand op. Og det er fint nok. Det er ikke også det, vi gerne vil have. Men det er ikke altid, du har lyst til at samle vand op. Så nu skal vi vente på, at det regner. Og så kan vi lave den der clay bucket. Hvordan var det, vi lavede clay? Det kan man lave på en eller anden måde. Så skal vi have clay acorns. Og dem, hvordan var det, vi fik dem? Dem skulle vi smide i... Det var ikke det, jeg ville. Jeg kan ikke engang huske det allerede. Petrified resin, dirt sapling. Har vi lavet den? Nej, det er en bone sapling. Okay, det kan være, vi kan lave den allerede. Det kan vi så med. Clay sapling. Okay. Jamen så lad os få plantet en af dem. Lige fjerne ham her. Væk med dig, og med jer, og med dig. Og så har vi en bone sapling der, og en clay sapling. Lad os se, hvad vi kan få fra dem. Kom nu. Det kan være, vi får clay fra den der. Det vil være fedt. De grønne partikler her, det er det, der viser, at det virker, når jeg twerker. Jeg kan også løbe rundt, men nu har jeg ikke nok mad til, at jeg kan løbe, så det duer ikke lige nu. Men hvis jeg løber, altså sprinter, så kan I se, når man sprinter, så kommer også de grønne partikler. Men det bruger mere mad, end hvis der bare står og twerker, så det kan jeg bedre lige at gøre. Skal det der væk. Kom nu, fox, bone, sapling, ting. Alle sammen på der, dem vil gerne være til at vokse. Væk med dig. Og væk med dig. Og væk med det her. Okay. Og så lad os se, om vi kan få nogle af dem her til at vokse. Der var bone der og clay derovre. Okay, nu får vi clay. Lad os prøve at se, hvad vi får for det. Så vi tømmer vores hotbar. Så får vi clay acorns. Okay. Og det her. Kunne vi så lave clay... Fordi det skulle vi bruge til at lave en spand, nemlig. Det kan vi. Okay, fedt. Så tager vi et stykke clay. Stiller det på jorden og smadrer det. Og så laver vi en spand herinde. Boop, boop, boop. Og den skal brændes i ovnen. Derinde. Sådan. Så kan vi nemlig samle det her sap op. Og hælde i en af de her kister. Eller en af de her cauldrons herovre. Sådan. Joink. Og der skal være 1000. Det er fra 10. Fra 10 jord, du skal bruge det af. Og hvad er det nu for en af dem, vi skulle bruge det til? Gravel sapling. Var det den, vi skulle bruge det til? Gravel sapling. Det kan jeg ikke huske. Sapling, gravel. Gravel acorn. Petrified. Hvordan får vi gravel acorn? Det gør vi ved petrified acorn i sap. Har vi petrified acorn? Ja, det har vi. Nu skal vi bruge 8 af. Hvordan er det, jeg gør det her? Skal jeg smide den i, eller? Hov. Nej. Er det det forkerte? Petrified acorn, det var da rigtigt nok, var det ikke? Petrified acorn i crushing top med sap i. Åh, det kan være, jeg ikke skulle have taget det ud, så. Kan jeg hælde det tilbage?
Nej, det kan jeg ikke. Fuckers, så skal jeg lave mere dirt. Prøv lige vent. Put det i, og så hop. Okay, og så put dem i. Hvordan gør man det her? Jeg er ikke sikker på, hvordan vi gør det. Petrified acorn i sap i en crushing top. Det kan være, jeg skal kun have en af gangen. Skal jeg smide den i? Så ikke sådan ud. Højreklik. Det kan være, den skal ligge der et stykke tid, det ved jeg ikke. Men jeg skal i hvert fald have mere af det, fordi det bruger 100. Og jeg har ikke nok, så jeg skal lave noget mere dirt. Jeg må lige kigge på det her. Hvad får vi ud af den her bone sapling? Jeg ved, vi får bone meal eller knogle eller et eller andet, det ved jeg ikke. Okay, lad os se. Vi fik bone acorn. Jeg tror, vi fik bone meal og bone sapling. Og hvad giver det her? Bone resin. Okay. Er der sket noget med den her? Jeg ved ikke, hvad man gør det her. Det finder jeg lige ud af. Åh, det var bare, der var mere end almindelig dum. Skal vi selvfølgelig hoppe på den? Ligesom vi gjorde med de andre ting. Og så har vi de her clay. Var det ikke dem, vi skulle lave? Eller var det gravel? Hvad lavede jeg lige der? Gravel acorn. Petrified acorn. Eller hvad puttede jeg i? Jeg puttede... Petrified... Jeg forstår ikke, hvorfor jeg fik clay. Det må jeg prøve igen. Ah, de er her. Okay, gravel acorn. Og dem skal vi bruge 8 af. Okay, så jeg skal lave mere jord, så jeg kan lave mere sap. Eller hvad? Prøv lige vent. Kan jeg bare gøre? Kan vi bare gøre sådan her? Jeg synes, skulle den ikke bruge det? Jeg troede, den ville bruge det. Det gjorde den åbenbart ikke. Den brugte ikke det der sap. Okay, så får vi en gravel sapling. Don't sip on me. Nej, okay, det skal jeg nok lade være med. Hvad får vi fra en gravel sapling, tror jeg? Flere gravel saplings. Og hvad får vi fra den her? Det der resin, okay. Hvad for den her, vi skal lave nu? Skal lave cottonwood sapling. Og sand cottonwood. Cottonwood sapling. Hvordan gør vi det? Cottonwood sapling. Ah, okay. Så skal vi til at lave jungle og vine. Hvordan var det nu, jeg fik en jungle sapling? Cauldron med mud. Bonsai. Jeg synes, der var... Hvordan var det nu, jeg gjorde det her? Bonsai. Cauldron. Market. Mud. Har jeg mud i den her? Hvad er det her, her i? Nej, det har jeg ikke hældt jer ud, eller hvad? Er det mud? Ja, det er mud. Okay. Og hvad var det, jeg skulle putte i? For at lave det. En clay sapling. Har vi nu flere af dem? Har jeg plantet den? Jeg kan være, jeg har plantet den. Ja, de er her. Okay, lad os prøve at tage en af dem. Højklik her. Aha! Så får jeg en jungle sapling, og den kan så hænge herop, og så bliver den til en vine. Det er smart. Okay. Og så kan jeg bruge den sammen med tre bone meal, og så får vi en cottonwood sapling. Okay. Og hvad gør vi den sidste? Sand sapling. Hvordan gør vi det? Sand. Hvad skal vi have? Crushing top. Gravel acorn. Har vi dem? Gravel acorn. Jeg har tre af dem. Er det de her træer? Nej, det er jo bone træer, det der. Nå, jeg tror lige, jeg laver nogle flere af de her forskellige ting, så vi ikke løber tør. Hvordan går det med den her? 87. Vi kan lige se, hvad den bliver til. Vi skal nok også koge nogle flere af de her saplings her, fordi jeg har ikke ret meget mad. Aha, så blev den til vine. Og den kan vi så bruge sammen med... Var det sådan her? Og så tre af dem her. Så er det omvendt. Ja, så får vi vores cottonwood sapling. Sådan.
Og så vil jeg arbejde på at få den der sand sapling. Men jeg skal i hvert fald have noget mere dirt, og jeg skal have noget mere mad, og ja, jeg skal vokse nogle flere i alle tingene, så det kommer tilbage med lige om lidt. Jeg prøvede at crafte sådan en crook her. Den er nem nok at lave, det er bare fire pinde. Og da jeg så høstede et træerne, så fik jeg nogle andre ting. Jeg fik flint. Det må have været, det var fra gravel træ. Og nu høstede vi lige det der cottonwood træ, og så fik vi string. Okay. Så det var den der, og det var string. String has chance to use drying rack or dry cotton leaves to make string. Obtain cottonwood sapling and a piece of string. Det har vi gjort. Okay. Så nu skal vi lave tin sapling og sand og kul. Obtain tin by crafting tin amber. Use tinker's complement melter og smeltery to melt. Okay. Vi kan lave en seng. Og så er der en masse ting her, vi også skal lave. Vand. Der skal vi vente på, det regner og sådan noget. Det var den her crook. Der står, at jeg skal lave en stone crook. Fordi den gør noget andet end en wood crook. Se om jeg har nok til at lave to de her mere. Okay, nej, vi har kun nok til en. Hvad manglede vi? Vi mangler petrified acorn, og det kommer fra petrified sapling. Det er de der to. Lad os plante nogle flere af dem, og så fortsætter jeg. Okay, det viser, at det var ikke fordi, at jeg brugte en crook, at jeg fik flint. Fordi jeg tror, jeg har fået det siden der også. Men nu vil jeg prøve at lave en af de der stone her. Og så se, hvad den gør i stedet for. Vi skal lige plante et eller andet clay. For jeg lægger bare lige tingene fra mig. Så jeg skal rundt med det hele i lommen. Der stod, at den her skulle gøre noget andet, hvis jeg læste korrekt. Hvad står der her? There's more than just a normal wooden crook available. There are other options with higher speed, durability and special effects. Jeg sætter bone crook, blaze rod og wither. Hvad står der her? 118. Jeg står ikke, hvad de gør. Nå, lad os prøve at se, om den her gør noget anderledes. Det tror jeg nok, den gør. Nej, det så ikke sådan ud. Okay. Au, au, jeg sulter. Har vi mad herinde? Det har vi. Spis noget mad. Skal der. Roasted acorn. Godt. Skal koge noget mere af det der. Lad os prøve at se, om vi kan lave den her sand sapling her. Sådan. Det var 8. Og langspark. Og hvad var det, vi skulle have i midten? Skal vi have en petrified sapling? Okay. Der er så mange saplings, jeg kan ikke kende forskel på dem. Cottonwood, bone, gravel, dirt, petrified der. Okay. Så lad os prøve at lave den her. Aha! Så har vi fået lavet den der. Så skal vi lave coal og tin. Hvordan laver man coal? Det er sikkert på lignende måde. Så skal vi have en smelte en birch sapling. Og hvordan får vi fat i en birch sapling? Cauldron sand sapling. I water. Så får vi en birch sapling, som vi så skal smelte. Jeg har ikke noget vand endnu, det har ikke regnet endnu. Hallo? Det kan være, at vi kan kigge på det næste gang, fordi jeg vil nemlig stoppe for nu. Tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide serien her. Jeg ved ikke, hvor lang den bliver. Nu prøver vi lige. Det er længe siden, jeg har spillet Sky Factory, som sagt, så jeg vil lige prøve den her. Og tak til jer, der foreslog det. Vi ses næste gang. Hej hej.